Velkommen til nyhederne her på Danmark CTV. Her er nogle af overskrifterne. To weekender med både masse træk mange til. I Elbohallen var der forårsfest. I Fredericia blev der inviteret til Gay Pop-up nummer 23. Over to weekender blev der afholdt både messe i messe C-hallerne. Vi har 200 udstillere repræsenteret, og vi har godt og vel 200 både. Og de spænder vidt, lige fra nogle få tusind kroner på prismærket og op til flagskibet, som du nævner der har et prisskilt på 10 millioner. Og det er jo lige fra kajakker og gummibåde til motorbåde i alle størrelser og sejlbåde har vi heldigvis også repræsenteret. Og hvem er det, der kommer på sådan en bådmesse? Jamen, det er jo alle, der har lyst til at komme på vandet, eller allerede er på vandet. Coronatiden har jo vist sig at have været god for bådbranchen, kan man sige. Der er kommet mange nye sejlere til, og dem ser vi også en del af som besøgende her på udstillingen. Så det er selvfølgelig dem, der er i gang og har både og måske skal opgradere eller have udstyr til deres båd, og så er det også dem, der er i markedet for at købe nyt. Hvor mange regner man med, der bliver skubbet igennem messecentret her over to weekender? Jamen, vi kører jo udstillingen over to weekender. Det er lidt atypisk, at vi har sådan to halvleje. Den første weekend så har vi haft lukket ned her tre hverdage, for at så have en forlænget weekend her som anden halvleje. Og vi regner med op imod 30.000 besøgende. Det er sådan de tal, vi har fra tidligere udstillinger. Og regner også med, at vi lander der omkring. Udover at man kan købe sig en båd, så er der også andre ting, der sælges på messen. Det, der sælges mest af direkte på udstillingen, det er udstyr, og der bliver bort rigtig mange poser ud med udstyr af forskellige art, elektronik og sådan noget, og der kan man godt mærke, at publikum har ventet fire år med længsel på at komme på udstilling. Så der handles, og der sælges også både, måske ikke de allerstørste. Det er der, vi ser solgskildene, men der handles også både direkte på udstillingen, det gør der. Ingvar. Hvem har ikke hørt om ham i den seneste tid? Det er naturligvis Fredericia Musical Teaters næste forestilling, der her er tale om. Ingvar er historien om Ingvar Kamprad, vidunderdrengen fra Sverige, som grundlagde IKEA, og som ønskede at indrette hele verden med billige reoler og tjytboller. Forestillingen havde premiere fredag den 10. marts. I Tavler tog man forskud på foråret med en stor forårsfest i Elbohallen. Det går rigtig godt. Der er rigtig god stemning i hallen. Vi har fået rigtig mange mennesker ind i aften. Der er mega god lokal opbakning til arrangementen. Det er så dejligt at være arrangør for sådan et arrangement. Deltagerantallet taler der også for sig selv. Jeg tror, vi er omkring 500 inden nu, så det er en flot hal. Det er et flot resultat. Det ser bare godt ud ind i hallen. Så fortsat god fest. Når man arrangerer sådan en fest, så er det meningen, at det skal ende ud i et overskud. Al vores overskud, det går til idrætsklubberne til TCF. Vi uddeler penge en gang om året, og i år der delte vi 248.000 ud her 1. februar. Efter et par stille corona-år, så er der kommet godt gang i festen igen. Ja, det er det. Der er kommet ved at være godt gang i dem igen, og Vi har da også mærket et par stille år, men det her, det ser rigtig flot ud. Og vi glæder os bare til at skal gentage det til næste år. Med den gode opbakning fra publikum og sponsorer og frivillige, det er en fornøjelse at holde en fest. Synes jeg, det er meget blå. Og tak for sangen. Over hele landet dukker velbesøgte gay pop-up frem. Og nummer 23 af slagsen blev den 3. marts afholdt i Fredericia. Trille og Møller, vi står her foran værtshuset Kahytten. Et brun værtshus. Og der er fuld gang i den med fest og farver. Hvad sker der hernede, Trille?
Jamen, vi holder jo fest. Vi holder LGBT-fest. Vi holder en gay pop-up, som handler om, at vi inkluderer alle på det her brune værtshus, som man måske nogle gange godt kan føle ikke rigtig altid er inkluderende. Så derfor holder vi sådan en fest for at vise, at alle kan være på de brune værtshus. Møller, der plejer ikke at være så mange mennesker hernede. Hvor kommer de fra alle sammen? De kommer her fra byen af, og nogle af dem kommer faktisk uden bys fra. Vi har nogle gæster fra Horsens blandt andet, Kolding, Vejle. Men ellers så er det jo bare helt almindelige mennesker, som har en anden seksuel orientering eller kønsidentitet end den gængse. Det er vores femte her i Jylland, vores femte gay pop-up her i Jylland. Det er vores 23. på landsplan. Og der har aldrig været ballade. Altså, det er vores egen fordom, vi møder hver gang, fordi vi godt kan være en lille smule bange for, om værtshusene siger ja, om stamgæsterne er negative over for os, eller om der kommer nogen forbi og laver ballade. Men der er aldrig noget. Og der er masser af stamgæster derinde. Line, hvad laver du her i Fredericia i aften? Jamen, jeg støtter jo gay pop-up. Jeg synes jo, det er vigtigt, at alle får lov til at være til, og være præcis dem, de er. Så det bakker jeg jo fuldt ud op omkring. Er det nogenlunde det samme med dig, Nina? Det er fuldstændig det samme. Vi er her for at holde en fest for mangfoldigheden og fejre, at vi alle sammen skal være her. Lige meget hvem, hvad og hvor vi er. Er det nødvendigt, at det bliver arrangeret? Kan I ikke bare gå i byen, hvor I har lyst, og så holde festen? I princippet, det burde man jo have lov til, at bare kunne være den, man var, og der ikke skulle være noget omkring det, men i og med, især på de brune værtshus, så er der, nogle stereotyper og sådan noget, og folk har nogle spørgsmål, de måske ikke altid får svar på. Og jeg synes bare, det er vigtigt, at man så arrangerer sådan noget her, så der netop bliver mulighed for at få svaret på de der spørgsmål, og der er mulighed for, at folk bare kan komme præcis som de er.